Altså, Halløjsa, folkens. Mulko, vi har jo lige fået Kors Gaming DK. Vi har bare fundet på det sjove navn. Mulko, han er sådan en, som er god til at lave intro og sådan noget, så han vil nok lave vores intro. Har du noget at sige om? Nej. Jo, at vi uploader i alle former for HD. Det er ikke sikkert, at jeg lige kommer til at spille med den her chester pack, som jeg spiller med lige nu. Det kan godt være, at det bare bliver til full eller et eller andet. Og vi kommer nok til at spille inde på en server, sådan noget Sugarcraft. Ellers så bliver det en Hamachi eller et eller andet, fordi den Sugarcraft, der er vi lidt under. Måske der bliver den knap 24/7. Og så, altså der er ikke så meget andet at sige end at subscribe og like og se videoen og have det sjovt. Der kommer nok snart noget med den nye opdatering med Redstone. For os også, inden at den nye opdatering når kommer. Ikke Anders? Det håber vi, der sker. Ja, lige nu der er du kun 1,4,6. Så nu må vi håbe, at den nye opdatering kommer, ellers tager vi bare snapshoten, og så gør det der kommer jo lidt nye redstone teknikker. Det er en kæmpe redstone opdatering, har Notch kommet ud med. Jep. Ja, Notch laver ikke opdateringer. Nej. Og så synes jeg bare, at vi skal sige, at vi ses. Vi ses. Hej hej. Aha.